I de senere år har 3D-platformspil fået et kæmpe comeback. Vi har fået remakes og remasters af nogle af de allerbedste. På PlayStation har vi fået trilogier med Crash Bandicoot og Spyro. På Xbox har vi fået Banjo-Kazooie gennem Rare Replay. Og på Nintendo Switch har vi fået Super Mario 64 gennem Mario 3D All Stars. Det er alt sammen populære spil, der har solgt millioner, og det giver super god mening. Men da jeg hørte, at Croc Legend of the Gobbos også skulle have et remake, blev jeg lidt overrasket. Altså, det var et udmærket spil, men fortjente det virkelig et remake næsten 30 år efter? Det prøver jeg at give jer svaret på i dag. Velkommen til Alexanders Playroom. Croc Legend of the Gobbos udkom oprindeligt i 97 og fik et remake i april 2025. Både originalen og remaket er udviklet af det britiske spilstudie Argonaut Games, som også står bag spil som Star Fox, Harry Potter 1 og 2 og Pug Bumble. Jeg havde selv en demo af Croc til PlayStation 1, da jeg var barn, og prøvede det hjemme hos en perifær ven fra fritteren. Da jeg hørte, at Croc fik et remake, blev jeg straks nysgerrig og ventede spændt på releasedagen. Jeg har selv spillet remaket på PlayStation 5, men spillet er tilgængeligt på alle platforme. Fun fact: spillet blev oprindeligt pitchet til Nintendo som et Yoshi-spil, men ideen blev afvist, og spillet fik en helt ny helt i stedet. Både Croc og Yoshi er grønne og har en hale, men udover det er der ikke meget i spillet, der får en til at tænke, at Croc er inspireret af Yoshi. De bevæger sig meget forskelligt, og deres universer føles helt unikke. I starten af spillet ser man, hvordan Croc bliver opfostret af nogle små behårede kugler, de såkaldte Gobbos. Da Croc er blevet en voksen krokodille, dukker den onde frø Dante op og bortfører alle Gobbos og smider dem i bur. Og så er opgaven ellers klar. Croc skal befri Gobbos og besejre Dante. Ved bosskampe ser man typisk Dante dukke op og trylle et ellers uskyldigt dyr om til en ond boss. Men udover det er der stort set ingen cutscenes eller egentlige historieelementer, man skal forholde sig til. Croc Legend of the Gobbos er en helt klassisk 3D-platformer, hvor man hopper rundt, udforsker baner og samler collectibles. Crocs moveset er ret simpelt. Han kan hoppe fra platform til platform, angribe fjender ved at snurre rundt med sin hale og ground pounde kasser for at samle juveler. Derudover kan Croc svømme, gå armgang og skubbe store kasser rundt. Så hvis du mangler en makker til Nordic Race, så kan du bare spørge Croc. Croc har ikke nogen power-ups og kan ikke blive udødelig, usynlig, flyve eller skyde med ildkugler, som vi kender det fra andre platformspil. Croc er et rigtig godt eksempel på, hvor simpelt et platformspil kan være og stadig være underholdende. I Croc Legend of the Gobbos kæmper man sig gennem 45 baner. Banerne er opdelt i grupper af 5, hvor de 3 første er almindelige baner, den 4. er en bossbane, og den 5. er en bonusbane. I de almindelige baner er målet at befri 6 Gobbos, og til sidst slå på gongen. I slutningen af banen finder man en dør, som kun åbner sig, hvis man har samlet 5 juveler i forskellige farver. Som regel er den sidste af de 6 Gobbos gemt derinde, og den kræver ofte en særlig udfordring, f.eks. et kapløb. Det er enormt tilfredsstillende at samle alle juvelerne og komme ind i det hemmelige rum. Det føles lidt som at blive lukket ind på et diskotek, man ikke er gammel nok til. Bosserne kræver som regel, at man snor rundt på dem 3 gange, og så er det sådan set bare det. Når man har vendt sig til spil som Dark Souls og Cuphead, kan de her korte, simple bosskampe godt føles lidt antiklimatiske. Men sådan var det jo i de fleste platformspil fra 90'erne. Hvis man har samlet alle Gobbos og besejret bossen, kan man låse op for en 5. bonusbane, hvor man kan samle en puslespilsbrik. Puslespilsbrikkerne bruges til at åbne op for den 5. hemmelige verden. Der er i alt 5 verdener. Den første er en vulkan med græsområder. Derefter har vi den klassiske isverden, så en ørkenverden, og til sidst Dantes uhyggelige slot. Der er også en 5. bonusverden, der fungerer som en slags greatest hits med en bane fra hver verden.
Inden for samme verden kan banerne godt ligne hinanden meget visuelt, men de har som regel en unik udfordring eller gimmick, der adskiller dem. Jeg kan ikke lade være med at smile, når jeg ser titlerne på banerne. Her er nogle af de bedste. Life's a Beach, Be Really Careful, I Know Him So Well, License to Chill, Arabian Heights, Jailhouse Croc. Der sker måske ikke så meget visuelt på skærmen samtidig, men artstilen er generelt virkelig hyggelig og tager mig tilbage til 90'erne på den helt rigtige nostalgiske måde. Som en cool feature kan man med et tryk på en knap skifte mellem den originale grafik og den opdaterede. Musikken er generelt sød og afslappende, og man kan godt få melodierne på hjernen. Banerne er opdelt i rum, hvor musikken indimellem skifter bræt og kan tage mig ud af min immersion. Styringen kan godt virke lidt stiv i starten, men jeg vennede mig til den hen ad vejen. Det mest frustrerende ved gamle platformspil er som regel kameraet, man ikke rigtig har kontrol over, men her er kameraet fuldt bevægeligt, og det sætter jeg virkelig pris på. Jeg spillede spillet tilbage i foråret, da det udkom, men måtte stoppe i 3. verden, fordi spillet blev ved med at crashe det samme sted. Det er heldigvis fikset nu. Det tog mig cirka 8 timer at besejre Dante og befri alle Gobbos. Jeg havde egentlig glædet mig til den 5. verden og håbede, at den ville byde på noget helt nyt og spændende, men i stedet bestod den bare af 4 baner med genbrug fra tidligere verdener og en flad ekstra bosskamp. Hele den 5. verden tog mig omkring 20 minutter at klare, så det var ærligt talt lidt skuffende. Hvis du går efter Platinum-trofæet, kan du også klare bosserne uden at blive ramt og gennemføre nogle baner uden at samle juveler, men det er heldigvis helt valgfrit. Anyway, Croc Legend of the Gobbos er i hvert fald ikke et spil, der kommer til at tage mere end 10 timer af din tid. De 5 største styrker ved Croc Legend of the Gobbos er: juvelsamlingen er engagerende, det føles aktivt og belønnende at gå på opdagelse, frem for bare at løbe direkte gennem banerne. Bonusbaner og minigames som racerløb skaber variation og bryder det klassiske platformflow på en positiv måde. Den nuttede artstyle og stemning rammer ren 90'er magi og giver spillet masser af charme. Musikken er catchy og hyggelig, og den sætter sig hurtigt fast i hovedet. Kameraet er frit og føles mere moderne, end man kunne forvente af et spil fra 90'erne. De 5 største svagheder ved Croc er: bosskampene er flade og uinspirerende, og de bliver hurtigt glemt. Baner uden juveler som boss- og puslespilsbaner mangler tempo og føles mere som en skilift end egentlige udfordringer. Den 5. ekstra verden tilføjer ikke noget nyt og føles overflødig. Kontrollen er ikke helt så flydende som i andre 3D-platformere, og her kan spillet til tider føles gammeldags. De 45 baner kan blive ensformige, da banerne inden for hver verden minder meget om hinanden. Jeg vil sammenligne Croc Legend of the Gobbos med en cheeseburger fra McDonald's. Det er ikke den største burger, ikke den bedste, og bestemt ikke den med de mest interessante ingredienser. Men hvis du er lidt småsulten, så smager den faktisk rigtig godt og gør præcis det den skal. Jeg havde nok en forventning om, at Croc var et spil på niveau med Crash Bandicoot eller Spyro, og det kan man ærligt talt ikke sige, at det er. Selvom jeg var lidt skuffet i starten, endte jeg faktisk med at blive ret glad for spillet til sidst. Hvis man går ind i det med den rigtige indstilling, at Croc er et meget simpelt platformspil med cute grafik, hyggelig musik og uden alt for meget pis, så kan man sagtens hygge sig med det. Og nogle gange er man bare lidt udbrændt efter et 100 timers spil med skill trees og avancerede kampsystemer, og der er det faktisk ret lækkert med et kort, jordnært spil, der bare vil underholde. Det var alt for denne her gang. Har du spillet en god 3D-platformer, som måske ikke har fået helt samme opmærksomhed som Mario, Spyro eller Crash Bandicoot, så smid den gerne i kommentarerne. En skjult perle er altid velkommen. Kunne du lide videoen, så overvej at like og subscribe for mere gaming-indhold. Vi ses i Alexanders Playroom.